Parabolen, den skal altid pege mod syd, fordi det er der, hvor vi har satellitterne. Det vil sige, altså satellitten deroppe, den kører sammen med jordens hastighed, så den ikke ændrer retning. Fordi bare den bevæger sig 1 mm deroppe, så mister vi alle sammen signalet på parabolerne. Så skal det rettes efter, så skal parabolerne rettes efter satellitten. Ja, den får jo kræfter fra solen af, så at der er masser af lys deroppe. Så den bliver bare ved med at køre. Det er ikke noget med, at den holder op på et eller andet tidspunkt. Nu har vi fanget noget Libyen. Noget tyrkiske, noget arabiske, nu har vi den syriske kanaler og så videre. Så vores justering er korrekt herfra. Det er faktisk ikke så svært at montere sådan en parabol. Det er ligesom Lego klodser. Altså normalt der har jeg 3-5 opsætninger om dagen. Så skulle det meget gerne være færdigmonteret.